Jeg vil starte med at bevise Pythagoras læresætning. Men først vil jeg lige fortælle om, hvad Pythagoras læresætning egentlig bruges til. Den bruges til retvinklede trekanter. En retvinklet trekant er en trekant med selvfølgelig 3 sider, hvor en af vinklerne er 90 grader, en såkaldt retvinkel. Og de 2 sidste vinkler på trekanten er så spidse vinkler. Når man så taler om en trekant, så har den også nogle bestemte navne, de forskellige sider. Og de 2 korteste sider på den her retvinklede trekant kaldes kateterne, hvor den længste side altså kaldes en hypotenuse. Og det fremgår også i Pythagoras læresætning, som hedder a i n plus b i n er lige med c i n, hvor a og b altså er kateterne, altså de korteste sider, og c er altid hypotenusen, den længste side. Og så har jeg et eksempel her, som I kan se på en trekant, hvor vi altså kender siden A, som er 3 cm, eller meter, eller der er ikke lige angivet, hvad det er, men den er altså 3. Og så her, så er B 4. Så det vi skal finde, det er altså siden C. Så vi kan se, at A og B, det er vores kateter. Og her er Pythagoras læresætning, a i n plus b i n er lige med c i n. Og så starter vi sådan set bare med at sige, at A, det er den her, så det er 3 i n plus 4 i n er lige med c i n. Så siger vi 3 gange 3 er lige med 9, og 4 gange 4 er lige med 16. Og så lægger vi de 2 tal sammen, og det giver altså 25. Så det vil sige, c er lige med 25. Men vi er ikke helt færdige nu, for vi skal altså også finde kvadratroden af 25. Og kvadratroden af 25 er lige med 5, så det vil sige, at c er lige med 5. Så c, altså siden c, er lige med 5 cm eller meter, eller hvad der nu er angivet her. Og det er også tydeligt at se, at c er den længste side, og derfor hypotenusen. Så det var Pythagoras sætning.